Det kan godt være, at I kan blive sanger en dag. Jeg tænkte på, hvis nu ikke man bliver sanger og kan tjene penge ved at gå ud og optræde, er der så andre job, man kan bruge sin stemme? Når man er bugetaler. Når man er bugetaler, er der andre job, hvor man næsten kan bruge stemmen? Når man råber sådan noget, når man er i cirkus, og man så skal sige, jeg vil gerne præsentere det det nummer. Så bruger man. Ja. Det betyder faktisk en talestalmester. En præsenterer. I min derhjemme, så har jeg en sangebog, eller et eller andet, hvad den hedder. Den har jeg fået fra min børnehave, fordi jeg skulle stoppe. Så nu kan jeg alle mulige sange. Mm-hmm. Er der flere job, hvor man skal bruge stemme? En, der præsenterer alt muligt, og en, der er dommer i X-Factor eller Talent. De skal jo tale rigtig, rigtig meget. Ja, altså. Tale meget. Og cirkusdirektøren. Cirkusdirektøren. En korleder. En korleder. Hvad med en skolelærer, for eksempel? Ja. Hvad siger du? Sådan en komiker eller sådan noget. En komiker. En stand-up komiker. Skal bruge stemme. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. En læge. En læge. Og de skal også snakke om, hvad der sker, om man har dårlige ting, for eksempel. Ja. Det med temavisen og... Ja, og hvad hedder det? Nyhedsoplæser. Og dem i radioen. Nu glemte det. Du har glemt det. Og en vært i altså sådan noget børnetv og sådan noget. Ja, børnetv, ja. Hvad med dem, der sælger frugt? Du skal jo også bruge din stemme. Er der nogen af jer, der har hørt en af de her frugtsælgere, der råber meget højt? Så er der tre bananer for en tiger her. Hvem har hørt sådan nogle råb? Jeg har hørt, nu er der fem jordbær til fra en træer. Ja, prøv lige igen. Det er rigtigt, som de gør, når de råber, at nu er der fem. Der var kun fem tilbage. De råbte sådan, der rigtig højt, og nu er der kun fem. Nu er der kun fem. Jordbær tilbage. Kun en træer. Jeg har også prøvet at se det ude på sådan et torv, hvor der var en mand, jeg synes, som talte ret mærkeligt. Sådan sagde det. På en meget mærkelig måde. Jeg har også prøvet at se det inde på på Strøget, så var der også en, der sagde sådan, nu er der tre bakker jordbær for 30 kroner, kom og køb. Jeg prøvede at tale i telefon med min moster, så kunne hun også høre i baggrunden, at hun gik ud i byen, hvor man kunne høre, at man kunne købe bananer for 5 kroner. For eksempel det sådan der, de siger, så er der fem jordbær til 30 selv kroner. Og man bruger stemme for eksempel i film. Ja, hvis man er skuespiller. Ja. Jeg har tit tænkt på, at jeg synes, det er sjovt, hvis sådan en styrdesse der, og sådan en, der sælger frugt, hvis de byttede stemmer, sådan til, at det er sådan, der er fem bakker jordbær til salg for 30 kroner, og så bliver der bare råbt ud i hele flyet. Jeg skal tage den her gasmaske på sådan her. Det ville være ret sjovt. Forstod I alle sammen den idé, at man skulle bytte om på stemmerne fra en stewardesse og en, der står og sælger frugt på Strøget? Er det en god idé? Nej, ikke lige verdensbedst. En meget skør idé. Det er sjovt, at hvis TV-avisen og en børnekanal bytter stemme, ja. For eksempel... Hvad skulle nyhedsoplæseren i TV-avisen så sige? Måske bytter de rundt om på Anders Sand. Nå. Siger han TV-avisen. Og så Anders Sand, han siger bare noget om TV-avisen. Ja. Nu er der TV-avisen. God aften. Eller hvad nu, hvis nyhedsoplæserne i TV-avisen snakkede, ligesom de gør på børnekanalerne? Sådan meget pædagogisk. Og nu skal I bare høre. Af hvad? Hvis nu nyhedsoplæseren på TV-avisen snakkede sådan meget, som om han snakkede til et barn. Det er måske lidt sådan, nu er der TV-avisen, og I kan bare komme og se med, hvis I har lyst, og I behøver selvfølgelig ikke, og eller sådan noget der. Altså.
Altså, jeg tror, hvis det var, at der kom sådan en for en børnekanal over til TV-avisen, så tror jeg faktisk også, at det ville være lidt mere sådan, så der ville, ja, så ville der komme flere børn og se det. Sådan, fordi nu bliver det sjovt, nu er der nemlig TV-avisen, sådan totalt. Sådan juble lidt. Hvad skal vi mere snakke om med stemmen? Er der noget, vi mangler at snakke om? Hvad siger du? I restauranter, så siger det for eksempel, hvor meget de koster. Og de siger også for eksempel i restauranten, hvad man kan bestille. For eksempel. Så siger tjeneren til den, den der er madlaveren. De skal også sige mange ting. Ja. Også nogen, der arbejder i en tøjbutik, så kan de jo også, hvis der er nogen, der spørger om, hvad for, om I har andre størrelser. Jeg kan gå ned og tjekke dernede, og så spørger de deres kollegaer nede i kælderen og alt sådan noget. Så. Det siger du, fordi du gerne vil arbejde i en tøjbutik, ikke sandt? Nej. Vi kunne også prøve at lave en navnerunde. Ja, hvor vi siger vores navn med alle mulige mærkelige lyde. Det skal vi gøre. God idé. Vi skal også sige vores efternavne. Ja, vi tager en runde, hvor I siger jeres navne på alle mulige mærkelige måder. Må vi også se vores efternavne? Frida. Mohammed. Nadja. Frida. Asfald. Ella. Malika. Hallo. Emil. Super. Men så siger vi mange tak. Nu bliver I berømte.